Dag, mit navn er Jakob Munk. Velkommen til en lille video, der handler om 10 løgne om reformationen, som din folkekirkepræst forsøger at bilde dig ind. Ja, folkekirkepræster kan være udmærkede mennesker. Det er de. Men den oplysning, de giver dig om reformationen, den er løgnagtig og ufyldeskørende. Og lad mig give dig 10 punkter, som er eksempel på den usandfærdighed, som du møder, når du spørger din folkekirkepræst, eller mennesker, som han har ansat, hyret til at holde foredrag. Nu er det jo reformationsåret i år 2017, så derfor kan det godt være, at din folkekirke de holder foredrag om reformationen. Den danske regering har bevilget 30 millioner til at festligholde reformationsjubilæet, som de kalder det, 500 år siden, at Luther satte sine teser op på kirkedøren i Worms. Ja, jeg mener i høj grad, at reformationen var en tragedie, men det kan du jo selv vurdere. Lad os starte med løgn nummer 1, som din folkekirkepræst vil bilde dig ind. Reformationen foregik fredeligt. Nej, du kan tro, reformationen foregik ikke fredeligt. Den foregik gennem krig. Den foregik ved, at Christian den 3.'s hyrede lejesoldater under hærføreren Rantzau. De gik op gennem Jylland, slog 2.000 bønder ihjel, erobrede Aalborg, hvor at de hærgede soldaterne fik løn ikke kun fra Rantzau og Christian den 3., de fik også lov til at hærge Aalborg, det vil sige myrde og voldtage i 3 dage, lige så meget de ville. Myrde, stjæle, voldtage. Der var ikke nogen straf, der var ikke nogen lov. Soldaterne kunne gøre, hvad de ville. Og så fangede man skipper Clement, lederen af oprørerne, og han blev halshugget på torvet. Derefter gik Rantzau over hans soldater til København, som blev belejret i næsten et år. Der var ikke flere ressourcer i København. Man sultede. Man kunne ikke sejle ind og ud af havnen, fordi der lå krigsskibe, der blokerede for tilførelse af mad via Københavns havn, via Øresund. Og alle de andre veje ind til København gennem byportene, de var også blokeret af Rantzaus soldater. Så københavnerne havde ingen reel mulighed for at fortsætte. De ønskede ikke at blive tvangskonverteret til protestantisme. De ønskede at fastholde deres katolske religion. Men det var ikke muligt, fordi at da Rantzau og Christian den 3. reg ind i København, det første de gjorde, var at arrestere de katolske biskopper. Joachim Rønnow var bange for, at han ville blive halshugget, ligesom skipper Clement var blevet i Aalborg. Så han gemte sig på det, der hedder Frue Plads i dag, i sit bispepalæ. Han gemte sig op under taget, men desværre blev han fundet. Og så blev han sat i fængsel i Blåtårn, som var en del af det nuværende Christiansborg. Det eksisterer ikke mere. Det var et stort fængsel, som var en del af Christiansborg-komplekset. Og der sad Joachim Rønnow, den katolske biskop, lige ind til sin død. Og sådan blev reformationen tvangsindført i København og i Danmark gennem krig. Så din præst lyver, når han siger, at det foregik fredeligt. Det gjorde det ikke. 2. Reformationen er udtryk for demokrati. Nej, det kan du tro, det ikke er. Reformationen førte til enevælde, til et arvefølge, til diktatur. Enevælden blev indført i 1660, blandt andet baseret på Luthers teologi, som jo var, at de lokale fyrster, herremænd eller kongerne, som det var i Danmark, de var Guds repræsentanter. Det var simpelthen Gud, der handlede, når den danske konge Christian den 3. han traf beslutninger. Så enhver modstand var modstand mod Gud og førte naturligvis til dødsstraf. Det var absolut ikke en start på demokrati.
Det var præcis det modsatte. 3. Din folkekirkepræst, han vil gerne bilde dig ind, at reformationen førte til frihed. Nej, det gjorde den ikke. Reformationen førte til, at der blev indført forbud mod alle andre religioner end den lutherske. Der var dødsstraf for katolske præster, der kom til Danmark. Det var forbudt at holde katolsk messe, kunne medføre, at man fik flere år i tugthus, eller man blev landsforvist, hvis man forsøgte det. Der kom også hekseforfølgelser, det ved vi under Christian den 4. Cirka 1000 hekse blev brændt i Danmark, fordi man mente, de var i ledtog med Satan. Og det var jo, fordi man var så bange for modreformationen, der var startet nede i Tyskland, at den skulle komme til Danmark. At katolikkerne skulle komme igen, der skulle foregå en rekatolisering af Danmark. Derfor forfulgte man alle afvigende trosretninger. Alle afvigende trosretninger var forbudt, herunder andre protestantiske retninger, som kalvinisme, jødedom, selvfølgelig, katolicisme og andre religioner. Punkt 4. Din folkekirkepræst vil bilde sig ind, at reformationen den skabte lighed, retfærdighed og uafhængighed. Sandheden er præcis den modsatte. Reformationen skabte ikke lighed, for reformationen skabte et hierarkisk klassesamfund, hvor kongen og adelen var øverst. De var Guds repræsentanter, og bønderne blev fæstebønder, der end ikke havde lov til at flytte fra det område, hvor de var født og opvokset på. Det var altså en form for slaveri. Det er det nærmeste, det kan sammenlignes med. Det var absolut ikke retfærdigt, og det var absolut heller ikke udtryk for nogen form for lighed. Hvor man tidligere havde haft paven, der var leder af kirken, men der var ingen, der nogensinde havde set eller hørt paven direkte. Man vidste bare, at han boede nede i Rom, og han var leder af den katolske, den kristne kirke. Nu var det så kongen i stedet for, der var leder. Og kongen han udstedte dødsdomme på stribe til folk, der ikke ville følge hans vilje. Så der var hverken lighed eller frihed. Punkt 5. Hans Tausen, den lutherske apostel, han oversatte Bibelen til dansk. Løgn, det gjorde han ikke, nej. Han oversatte den lutherske Bibel til dansk. Og den lutherske Bibel er en forkortelse af den katolske Bibel. Luther, han sad nede på sit tårnværelse i Tyskland og oversatte ikke Vulgata, som var den latinske udgave af den bibel, kirken havde brugt i 1500 år. Nej, det var det ikke. Det var en forkortet udgave af Vulgata, hvor de deuterokanoniske bøger var pillet ud. Er du i tvivl om, din bibel er en ægte kristen bibel, en katolsk bibel, som man bruger i ortodokse og katolske kirker, så gå ind og se, om der er visdommens bog i Gamle Testamente. Er der ikke det, så er det en luthersk bibel, som er en forfalskning, en forkortelse af den ægte bibel. Så det passer ikke, at Christian den 3. han oversatte Bibelen, eller at Hans Tausen oversatte Bibelen til dansk. De oversatte en forkortet udgave af Bibel til dansk. Punkt 6. Din præst, han vil sikkert hævde, at kalkmalerierne i de danske kirker, de blev ikke malet over. Men sandheden er, jo, det blev de. Der kom en repræsentant for Luther selv op til Danmark og rejste rundt og besøgte de danske kirker. Og her opfordrede han til alt katolsk tingeltangel, som man sikkert har kaldt det, og kalkmalerier, det skulle fjernes fra kirken, males over. Derfor blev kirkerne hvide på væggene. Luther, han mente, der var en fare for, at man begyndte at tilbede de her billeder, så derfor var de forbudt. Vi ved i
hos Calvin, kalvinisterne, der jo kaldte sig selv som for ægte lutheranere, de mente, at Luthers lutheranere og dem, der regerede i Danmark, de var halvvejs katolikker. Så derfor i Frankrig, hvor det var Calvin, der gennemførte reformationen, jamen der var de ægte lutheranere, ægte protestanter, og der blev vægmalerier af enhver art forbudt. Det gjorde de ikke 100% i Danmark, kun 90%. De første kalkmalerier eller kirkemalerier, der blev lavet efter reformationen, det var midten af 1800-tallet, altså 300 år efter reformationens slutning. Og stadigvæk i dag, der vasker man jo kalk af for at komme frem til de ægte kalkmalerier, som var der i de danske katolske middelalderkirker. Punkt 7. Det er en præst, vil bilde sig ind, at Luther han var en sympatisk mand. Jamen Luther han mente, at alle jødiske synagoger de skulle smadres, og jøderne skulle slås ihjel. Er det sympatisk? Luther mente også, at paven skulle slås ihjel, og alle katolikker skulle slås ihjel. Er det sympatisk? Luther mente også, at alle kalvinister, ja Calvin er endnu værre end paven selv, mente Luther. Han skulle også slås ihjel. Og så er der nogle bønder, der gjorde oprør mod de datidens herremænd. Det var en form for festebønder. De opfattede reformationen som en tilladelse til at følge Guds vilje og gøre oprør for selv at tage magten over de marker og de gårde, som de passede. Jamen, og Luther han opfordrede til, at de skulle slås ned. De skulle slås ihjel som hunde. Så det var ikke kun jøder og katolikker, der skulle slås ihjel. Det skulle bønder også. Og jeg har glemt at nævne kalvinisterne, som selvfølgelig også skulle slås ihjel. I det hele taget mente Luther, alle, der ikke var enige med ham, de skulle slås ihjel. Og hvis du synes, det er sympatisk, ja, så har vi altså to helt forskellige opfattelser af, hvad ordet sympatisk betyder. Så står der her, at Luthers reformation førte til velfærdsstaten. Jamen, det er helt forkert. Det, der skete ved Luthers reformation, det var alle de kirkelige karitative ordninger, der hvor fattige mennesker blev hjulpet af kirken og klostrene, de blev alle sammen tvangsnedlagt. Og så indførte man hen ad vejen i løbet af et par hundrede år, indførte man nogle statslige institutioner i stedet for. Forskellen var, at hvis man var fattig i den katolske tid, så kunne man bare gå hen på et kloster, så kunne man spise der. Måske kunne man ligefrem få et job, få noget at lave. Ja, man kunne også søge optagelse i klosteret, hvis man ville, og blive munk eller ordenssøster eller postulant eller medarbejder på en eller anden måde. Det kunne man ikke efter reformationen. Der var det kongen, der uddelte sociale ydelser, ligesom det er i dag i Danmark 2017. Og det vil sige, at der kom regler for alt. Hvis du er fattig, så skal du bevise, du er fattig. Du får ikke hjælp til at få mad i munden, fordi der er nogen, der har medlidenhed med dig. Nej, medlidenhed er forsvundet, for Luther har ikke noget med godt og ondt at gøre. Han mente jo, at mennesket havde en trælbunden vilje, og du kom ikke i himlen på grund af gode gerninger, kun på grund af din tro. Det var altså kun lutheranere, der kunne komme i himlen, for det var de eneste, der havde den rette tro. Hvilke gode gerninger man gjorde, var i den forbindelse fuldkommen ligegyldige. Så alle katolikker, muslimer, ateister, hinduer, jøder, etc., etc., de røg lige i helvede efter Luthers mening, det vil sige ca. 98% af jordens befolkning. Nu kommer vi så ned til punkt 9. Din præst vil måske påstå, at reformationen går Danmark stærkt. Tværtimod, reformationen førte til, at Danmark skulle kæmpe sig som en nationalstat, skulle hævde sig imod andre nærliggende nationalstater.
For resultatet af 30-årskrigen var jo en fredsslutning, hvor man blev enige om, at Tyskland skulle opdeles i små statslignende områder. Og Danmark var også sådan et statslignende område. Og de her statslignende områder, de havde grænser ind til hinanden. Religionen i hvert område blev bestemt af den fyrste eller konge, der regerede i det område. Og de kæmpede så mod hinanden om grænserne. Og hvad skete der i 1660? Ja, der skete der det, at Danmark var i krig med Sverige, og der blev vi tvunget til at aflevere Skåne. Hvad skete der i 1864? Der var vi i krig med Tyskland, der blev vi tvunget til at aflevere Slesvig. Hvad skete der i 1812-14? Der var vi i krig allieret med Napoleon, i krig med England. Det medførte, at vi blev tvunget til at afgive Norge. Så vi mistede altså Norge, Skåne og Slesvig og Holsten. Danmark blev reduceret til en tredjedel af det areal, vi havde haft tidligere. Synes du, det minder om en styrkelse af Danmark som nation? Efter min opfattelse er det præcis det modsatte. Det sidste punkt, hvor din præst han lyver for dig, det er, hvor når han siger, at reformationen gjorde Danmark til en selvstændig nation. Nej, reformationen gjorde Danmark til en politisk og økonomisk og militært meget, meget svag og meget, meget lille nation, som kun kunne overleve ved at alliere sig med nogle stærke herrer. Derfor allierede vi os engang med Napoleon. Derfor mistede vi Norge. Derfor allierede vi os engang med Adolf Hitler før 2. verdenskrig, også under 2. verdenskrig. Og det var derfor, at Danmarks prestige efter 2. verdenskrig var ret så lav. Og i dag er Danmark allieret med USA, verdens største imperialist og terrorist. Landet, der har ødelagt i stribevis af arabiske og andre lande, som det har ført krig imod, bombet, besat og ødelagt, fordi disse lande ikke ville acceptere USA som deres koloniherre. Jeg taler om Afghanistan, Libyen, Syrien, Irak. Ja, Danmark har medvirket i de her krige for politisk at legitimere USA. Ikke fordi det danske militær har nogen militær betydning, det har det ikke, men det har en politisk betydning. Og det er derfor, at USA gerne vil have Danmark med i NATO. Så Danmark har efter reformationen fungeret som en lille ludernation, der render i enden på den til enhver tid herskende stormagt, som man forsøger at lave tjenesteydelser for på den måde at søge beskyttelse. Så reformationen har gjort Danmark lille og svag, moralsk uværdig, fra at være en selvstændig nation, der kunne hævde sig selv internationalt, til at være en mikroskopisk, militær ligegyldig, politisk ludernation, der lever af at klappe den største imperialist, USA, på ryggen og lave militære luderhandlinger for den amerikanske imperialisme. Alt det vil din præst forsøge at skjule for dig. På de her 10 punkter, der lyver han, og jeg taler ikke om noget, der kan diskuteres. Jeg taler om historiske fakta. Tak fordi du lyttede.